Nå, nu er vi så stået op. Man kan se det her, vi har sovet. I den her bue op på taget. Ja, der har været en lufthavn lige ved siden af, så det har været lidt... Jeg har larmet det meget, men jeg har stadig fået en ret god søvn, vil jeg selv sige. Ikke fordi det er noget problem, så... Ja, nu vil jeg lige lægge min sovepose lidt ud i solen, så det måske kan tage en lille smule, inden jeg pakker den sammen. For der falder dug på. Men ja. Nu var det faktisk sidst sammen. Jeg har lige lagt en sovepose til at tørre. Og så tænker jeg, at vi skal lige ned og se i stedet dagslys. Ikke at det er ret ramponeret. Men ja, det er jo stadig spændende lige at se. Og så har vi faktisk virkelig sovet godt. Det er virkelig dejligt vejr også. Selvom det er omkring de 0 grader, så er det stadig solskin, så det hjælper på det. Der er sammen. Og vi skal lige se om døren derinde virker. Han går derinde, han går derinde. Han går derinde. Læg derinde. Hvad? Helt inde i hjørnet af et rum. Og der er... Nej, den vender. Øj, shit, kom. Og lige nede i rummet dernede. Så nu er vi på vej ned til nogle bunker, de her lokaliseret tæt på der, hvor vi sov. De ligger ikke så langt væk herfra. Et par kilometer. Så vi ved, der er en, og så er der en anden fæstning, som vi skal ned og se. Men det bliver spændende at se, hvad det bliver til. Hvor virker en lommelygte ikke virker der. Hvad skulle du sådan en tilbage? Ja, det handler der på et arbejdsrum. Det er nok for en hospitalsbunker. Ja, det ser jeg. Helt ny madras. Ja, der er selvfølgelig ikke så mange senge. Der er nogle borger her, kunne man tænke sig til. Her har vi ikke noget. Det er bare en udgang, kan man se. Man kan også se op her.
Ja, det vil jeg gerne. Sketch. Har du den? Ja. Skæt. Ja. Yes. Der er noget herinde. Det er så underligt, der er et Belgian spray. Det er nok der flader. På vej væk fra bunkerne. Vi er på vej ind til byen, hvor der ligger andre spændende ting, så nu glæder vi os til at se, hvad det er. Vi har en 8 km gåtur foran os, så det må vi hellere bare skynde os og tilbagelagt. Nu er vi ankommet til byen, vi er lige ude i kanten, men der er ikke så langt igen til de steder, vi skal se. Så nu må vi se, om det bliver spændende. Noget af det er i gang med at blive revet ned, men så vidt vi ved, så er det ikke helt færdigt med endnu, så nu må vi se. Vi sidder lige og har en pause her ved et busstop, så vi vil gerne ind på et forladt stålværk. De er i gang med at rive det ned, så der er arbejde overalt derinde. Men ja, vi vil prøve at snige os ind bagfra, og så håber på. Vi har hørt udenfra, at der arbejder på siden og bagved. Men hvis vi nu sniger os ind bagfra, kan det være, at vi kan være lidt forsigtige og undgå at blive opdaget. Så vi må prøve at se, hvordan det går. Men vi tager selvfølgelig vores forholdsregler, så hvis vi tænker, at vi er tæt på at blive opdaget, så må vi hellere passe lidt på. Oh shit. Jeg tror, det er udenfor.
Klokken også var 16. What? Oh shit, det hele ryster. Hvad? Ej, fuck. Så klar, fordi der kommer security. Og det er ikke fordi man helt må være her og hvad? Ja. Puha. Lad os lige... Skal vi gå rundt op og så komme ned igen? Ja. Jeg tror, der er en bil, der kørte ind på området. Nej, jeg troede det lige. Ja, det er det. Så... Ja. Nå, nu har vi været oppe i Stålværket, som I kan se bag mig. Ja, nu er vi på vej tilbage. Vi er ikke helt ude nu, men arbejderne er taget hjem. Så vi er ikke så bange mere. Så vi tager det stille og roligt, og så skal vi lige over og hente vores tasker. Og så tager vi toget videre til en anden by, så vi kan komme videre til næste sted. Men ja. Sådan. Nu har vi taget toget videre. Klokken er omkring 8. Og det har cirka 10 km, så der vi skal sove. Vi tænker, vi gerne vil finde et sted. Vi tænker, vi gerne vil finde et sted med et bål, så vi kan riste nogle pølser, vi har købt. Og så skal vi bare i seng efter det. Og så i morgen, der skal vi så videre til et sanatorie, som ligger 20 km væk fra, hvad det nu hedder, fra vores lejrplads i nat. Ja, så jeg ved ikke, om I kan se mig nu, men vi har lavet nogle pølser over noget bål. Det gik ikke så godt med bålet, men vi fik ristet min gryde til aftensmad, en cola og sådan noget hotdogbrød. Det var ikke det bedste, men det var udmærket. Det var noget kød, så det var fint. Jeg håber da nok til at holde mig varm. Det bliver koldere end -2 grader i nat, under -2 grader. Og min sovepose har comfort til -2 grader. Så jeg håber ikke, jeg begynder at fryse alt for meget.
Yes, godnat, og så ses vi i morgen.